Hej, velkommen til Videnscenters Instruktionsfilm. Hvis du godt kan lide det, vi går og laver her i Videnscenteret, især de her videoer, så kan du like, like og subscribe hernede i bunden. Hvis du vil se mere om, hvad det er, vi går og laver i Videnscenteret, kan du følge os på Facebook, Instagram, og du kan også se vores sjove videoer på TikTok. Men her i den her instruktionsvideo, der præsenterer jeg meget kort øh, de her holder, eller det er en enkelt holder til, til spilkort, som kan være til borgere med slidgige fingre, der kan svært ved at holde fat i kort eller dele ud. Så det man egentlig kan gøre, det er, at man kan sætte kortene ned. Og så har vi en kortholder til, når vi skal spille vest eller bridge eller fisk. Øhm, der de kort, der er her, det er sådan nogle dejligt store spilkort. Det vil sige, det er kort, der er lavet til folk, der er svagt og kan være svært ved at se de små kort. Det er egentlig det, der er at sige om det. Er i kan prøve at tænke på, om I har mødt en borger, eller kender nogen, der kunne have haft gavn af en af de her ting. I kan også prøve at innovere lidt på det og se, hvordan kan vi gøre det her mere øh, innovativt? Øh, skal der være noget mere skridsikker? Skal det kun noget mere? Øh, skal der være noget teknologisk indover? Men det, det kan I prøve at overveje nu.